Velkommen til TV Valla. Det er også der sender til jer de næste 2 timer her på Kanal Hovedstaden. Vi har i dag altid et program, der starter med fodbold. Søndag den 5. juli mødte den danske 2. divisionsklub BK Frem, tyske FC St. Pauli til en venskabskamp i Valby Idrætspark. Det blev til en af de mest spektakulære kampe i Sydhavnen i mange år. En god fornøjelse. Bjarne P. Nielsen er kommentator, og Arne Vægters står bag kameraet. Gegen Gewalt, gegen Recht, gegen Rassismus, imod vold, imod højreextremisme, imod racisme. Sådan lyder det rungende FC St. Paulis tilhængers politiske slogans. BK Frem supporter har arrangeret en af årets mest fedeste venskabskampe her i Valby Idrætspark mellem St. Pauli og Frem, som er kendt, St. Pauli, som jo er kendt for sine venstreorienterede og anarkistiske tilhængere, og blevet symbol på kampen imod den yderste højrefløj i Tyskland. St. Pauli er opkaldt efter bydelen af samme navn i Hamburg. Særligt siden 80'erne har det været kendt som en kultklub i hele Europa, som et samlingspunkt. Kampen i dag, ach ja, det er mere end fodbold det her. Valby Idrætspark er totalt fyldt. Det bliver arbejderne mod anarkisterne. BK Frem mod St. Pauli. Via en indsamling har Frem supporter skaffet cirka knap 200.000 kroner og dermed nået målet i forhold til at lokke den tyske klub St. Pauli, der sluttede 4. sidst i 2. Bundesliga ind til Danmark. Men det er en klub, der har et driftsbudget på, hør efter, 70 millioner kroner har de som driftsbudget. Det fascinerende ved St. Pauli er, at det er en lille arbejderklub, der har mange alternative følgeskarer. Nu skal vi også se lidt fodbold samtidig og kommentere det. Nej, det sker ikke noget endnu. Det er imponerende, at St. Pauli er blevet sådan en kæmpe succes på nogle værdier, der handler om rummelighed og at give plads til kvindelige fans og bøsser osv. Kampen kunne kun lade sig gøre, fordi FC St. Pauli har vist så meget velvillig over for projektet. FC St. Pauli er kendt for at være en punker og anti-etablissement, mens Frem er en gammel arbejderklub. Forskellen til trods for har FC Pauli lagt mærke til Frems sociale engagement, der blandt andet omfatter gratis adgang af sælgere af hus forbi, fanorganiseret indsamling og fodboldtrøjer og udstyr til flygtninge og støtte til kampen mod homofobi i fodbold. Jo, der er mange ligheder mellem Frem og St. Pauli. Den har jo St. Pauli og hjemsted, og så! Så er den der, nej! Udmærket fodbold, men det er også 2 klubber, der simpelthen kan spille totalt frit. Frem jo, der spillede mægtige en masse kampe her i den her sæson. 14-15 sæsonen i 2. division og blev nummer 2 efter Helsingør. Og St. Pauli jo, som ligger i 2. Bundesliga, men det svarer nærmest til den nederste del af
af Superligaen og den øverste del af første division. Så det er et mandskab for St. Pauli, hvor deres træner selvfølgelig skal prøve nogle spillere af her i ferien. Men lad os håbe, at vi får noget underholdende fodbold. Så St. Pauli hjemsted i bydelen St. Pauli, der hvor i Hamburg, der hvor der flokkes letlevende damer efter mørkets frembrud på Reeperbahn og masser af restauranter og øl, det flyder i strid i strømme. Omegns kommuner mod ca. 5 millioner mennesker, så det er et fint og stort besøg, vi har her i Valby Idrætspark i dag. Underholdende er det allerede. St. Pauli's logo er jo deres symbol med et kranie på et søroverflag, der symboliserer modstand. St. Pauli er jo også på mange måder et forbillede her for at få frem, fordi de har været enormt dygtige til at inddrage deres fans i klubbens arbejde. Og der er jo også fans, der sidder i St. Pauli's bestyrelse, og der er også fans, der sidder i Franks bestyrelse. Så der er mange lighedspunkter mellem de to klubber. Syrøverfladet blandt andet står altid højt i Valby Idrætspark. Det er en klar politisk hilsen. Så skal vi... Det er en klar politisk hilsen. Det flager blandt de unge fanfraktioner, der kalder sig Pauli's Rødder. De hylder til klassekamp, de hylder til arbejderkultur. De hylder den gamle fodboldhelt, landsholdsangriberen Pauli Jørgensen. Der vidste, der havde været lige så mange medier i 30'erne, var han var en mega, mega stjerne i 30'erne. Han spillede, sådan, jeg tror det var cirka en 47-48 landskampe, og han scorede 44 mål. Men en stor, stor mega stjerne var han i, og var med til at vinde nogle Danmarksmesterskaber for Frem. Og også blandt andet var han træner for Frem, hvor han blev Danmarksmester. Og mens talestrømmen flyder her for TV Bennets kommentator, så kan jeg jo sige, at Sepp Piontek har været træner for St. Pauli. Og vi har også haft danske fodboldspillere i St. Pauli. Vi har Kai Johansen, landsholdsspiller, Nils Tyler, landsholdsspiller, og Johnny Petersen. Johnny Petersen, som siden har været træner her i Frem for mange år siden. Han var det i 4 år, og så kom Ole Mørk som træner og vendte armepinden. Men nok, ja, der kunne snakkes rigtig, rigtig meget. Men lad os se, om vi kan få lidt underholdende fodbold. Fantastisk, fantastisk kulisse, der er her med St. Pauli's fan, og der er simpelthen tilskuere på vægterne her over det hele. Godt sommerhumør. Godt spillet. Og så skal den videre. Det var lidt ineffektivt, det der. Så skal der kontra. Rigtig godt spillet. Hey!
vej til stranden, eller hvad han var oven i hovedet. Men det var i hvert fald godt set. Jamen, der er jo lukket op for underholdningen efter 16 minutter. Den gamle fodboldhelt, Pauli Jørgensen. Pauli Jørgensen var sportsjournalist på Land og Folk, og det var et kommunistisk dagblad. Det er godt tørnet, det der. Glimrende fodbold. Og så er det kontra. Så er det kontra. Tre mand mod to. Ej, det var ikke. Indskiftet Maurits Lipka. Daniel Henderson her, nummer 14.
det der. Der skal, og så skal der hukkes første gang. Det gør han også. Det er, ja. Sådan skal det gøres. Og den rammer en krammer på vejen. Det er lidt, men en dejlig, dejlig aflevering her. Jeg var der Torsytse. Det er ikke nummer 1. Ja, tak, tak. Rigtig mange mål i den her kamp. Der er jo ikke de store tætte markeringer. De spiller lidt hårdt indimellem, men det er godt for underholdningen. Nej. Det er faktisk til gul kort, det der. Ja. Der burde også smides ud. Hvad skal han skubbe til dommeren for fremmeren her? Fuldstændig unødvendigt. Det er helt dark oven i hovedet, det der. Ud med ham, mand. Men han får en tylle. Glimmerne.
have lov at vise en lille god fodboldkunde her, i stedet for at bruge armene. Det bruger man, kan man bruge en anden idrætsgren. Se her, hvordan lille hurtigt hele den tyske midtbane kom hjem. Han er med i meget. Elveren her var Raskowski. Det er godt det der. Ikke offside, så er der mål. Nej. Godt spillet.